Hej, mit navn er Nikolaj, og jeg vil gerne fortælle lidt om budgetkontrol for os 3, kvartal 1 i Mikkels Dyrerige. Mikkels Dyrerige, de har lavet et budget for kvartal 1, og efter kvartal 1, så har de altså et regnskab, som de tal, som det rent faktisk. Hvis vi skal prøve at kigge lidt på de her tal, så kan vi starte med vores nettoomsætning, og vores nettoomsætning, den er steget med 4%, hvilket vi er glade for. Det vil sige, at vi har solgt vores varer flere penge, end vi havde regnet med. Går vi så ned og kigger på vores vareforbrug, så kan vi se, at vores vareforbrug den er steget med 6%, hvilket er dårligt, da vores vareforbrug er højere end vores nettoomsætning, og det vil altså sige, at vi har brugt mange penge på nogle af de varer, vi har købt hjem. Også hvis man kigger på vores budget, så har vi brugt 6% mere, end vi havde budgetteret med. Så vi så ned og kigger i vores bruttofortjeneste. Og vores bruttofortjeneste, den har vi fået ved at tage vores nettoomsætning og minusset med vores vareforbrug. Så kigger man på bruttofortjenesten, så kan vi se, at den er steget med 2,7%, hvilket er positivt, så vi fik 2,6% mere i vores bruttofortjeneste, end vi egentlig havde regnet med. Og her kigger i vores andre eksterne omkostninger. Så kan vi se, at vores andre eksterne omkostninger, de er faldet med 4%. Og det er selvfølgelig glade for, fordi så har vi brugt færre penge på vores andre eksterne omkostninger, end vi egentlig har regnet med. Det er godt. Så når jeg kigger på vores personaleomkostninger derimod, så kan vi se, at vores personaleomkostninger, de er steget med de her 2,6%. Og det er vi knap så glade for, da vi har brugt flere penge på vores personale, end vi egentlig havde budgetteret. Går vi så ned og kigger på vores årsresultat, så kan vi se, at vores årsresultat, den er steget med 17,78%. Og det er selvfølgelig godt for Mikkels Dyrerige, så det siger, at de har tjent flere penge, end de egentlig havde regnet med. Og vi så ned i vores bruttorenseprocent, og vores bruttorenseprocent, det viser os, hvor meget der er tilbage af vores omsætning, når vareforbruget det er slettet. Og der kan vi altså se, at bruttorenseprocenten den er faldet med 1,28%. Hvilket er dårligt, så vi fik en mindre bruttorenseprocent, end vi egentlig havde regnet med. Og så skulle jeg give Mikkel et godt råd, og mit gode råd til Mikkel det vil være, at han skal gå op og kigge på sit vareforbrug. Hans vareforbrug har han 6% højere, end han egentlig havde budgetteret det med. Så det jeg vil gøre, hvis jeg var Mikkel, det var at måske forhandle nogle bedre priser med leverandørerne, og skære lidt ned på vareforbruget, så den er mindre end hans nettoomsætning til de 4%. Ja, men det var egentlig alt det, jeg havde at sige. Tak fordi I lyttede.